Nej. Vi kører den ind med penis. Lad os køre den ind med penis. Super. Det er en rigtig super idé. Det er super. Det er godt. Jeg er så glad for min penis. Jeg kommer hurtigt rundt omkring. Og det er fordi med min penis, der går det let som ingenting. En penis larmer ikke og bruger 0 benzin. En penis oser ikke som andre oliesvin. Lars udforsker mig med sit kamera. Lårene, anklerne, pikken. Jørgen, jeg tror, vi siger tak. Jeg kan ikke selv se min pik, men jeg ved, den er der. Sidder på en penis nær på Gammel Strand. Brugt af hver en skilling. Meget dygtig mand. Gæsterne forsvinder. Pantanis pik. Elefantino. El Pirato. Den lille pirat. En meget lille, men fuldstændig uopslidelig pik. Jørgen, vi lægger på nu. Og Indurain. Den brune muskel. Og den fede mørke pik. Umulig at ryste af sig. Og Eddie Mærks pik. Pikken over alle andre pikke. En legendarisk pik. De skal altså slippe den lineal. Nej, jeg vil ej. Slip den. Nej, jeg vil ej. Slip den. Nej, jeg vil ej. Så sut mig dog. Papa? Ingenting. Stop. Bjarne Riis havde en meget lang og tynd pik. Ja. En af de længste i turfeltet tilbage i 90'erne. Men også en meget skæv pik. Som et hårnålesving på en duet. Du er den eneste, jeg stoler på. Derfor må du aldrig, nej aldrig gå. Du tog min penis med. Riv den af, det er det som jeg vil have. Riv den af, for det siger min mor du skal. Riv den af, riv den frem og så tilbage. Du tror at jeg bliver lykkelig, når den første er revet af. Du tror at jeg bliver lykkelig, når den første er revet af. Jeg er et nøgent menneske, der drikker mørkrom og spiser ananas. Det lyder da lækkert. Det er rigtig lækkert. Jonathan har ingen penis, lever for sig selv. Den går med tunge skridt, dybet i hans sjæl. Jeg registrerer min mave. Min mave er et bjerg. Det skaldede bjerg. Mormon 2, fuldstændig. Bag Mormon 2 ligger min pik og hviler sig. Ja, Den ligger helt stille. Den er fuldstændig afslappet. okay. Jeg kan ikke se min pik, men jeg ved, den er der. Penis, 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 penis løber hjemmefra. Penis, penis, penis uden at spørge mor og far. Det er ikke nogen stor pik, men det er en pik med et stort tilstedevær. Nu ved jeg ikke, hvor du er på vej hen, Jørgen. Den er meget lige min pik. Som en landevej på en flad etape i Tour de France. En udramatisk, men også aggressiv pik. Altid klar til at stikke af. Går i udbrud. Fuldstændig. Så nu som os har jeg brug for en penis. Og den penis havde jeg tænkt skulle være dig. I det klare måneskin og Luigi, måneskin og Luigi, se min penis og dø. Jeg er et nøgent menneske. Et af de mest nøgne mennesker, jeg nogensinde har set. Penis for pjort, penis for pjort. Han flyver længere og længere bort på sin fantastiske flyvende færd. Penis kan ikke lade være. De har set... Jeg er et nøgent menneske. Nej, hvor var det bare hyggeligt!
Det er bedre med penis. Det er meget bedre med penis, du.